hun kunne så meget med ord, og hvordan kan jeg vise dem uden ord. Den pas de deux, som jeg danser i Ryan, det er en pas de deux mellem Karen og Dennis Finch Hatton, som Karen møder i Kenya. For Karen er Dennis den store kærlighed, men for Dennis er Karen ikke den samme store kærlighed. Vi ser også nogle gange, hvor vi har hovederne sammen, for ligesom at vise det her intellektuelle møde. Pas de deux foregår på et tidspunkt, hvor Karens farm i Kenya, det går rigtig, rigtig dårligt for den. Så hun er virkelig langt nede. Dennis kommer over for at trøste hende, og hun er så frustreret over det her, og så giver han hende en kys. Så pas de deux er jo Dennis, der løfter Karen op og hjælper hende ligesom med at forstå situationen, hun er i. Det er ikke den her store kærlighedsromance, som andre klassiske balletpas de deux måske er.